jeg holder hånden deroppe. Tog dig. Så filmer du ned på mig bagefter, ikke? Hvad så, drengrøv? Jeg hedder Lars Allan Bavnsbøl, da jeg kendt som Bavne. Står her backstage til et gig, som jeg skal ud og lave. Fordi jeg nærmest er blevet sådan en, der tager rundt og laver live shows nu, ikke? I stedet for tv, fordi jeg gad ikke lave tv mere. Fordi min stil for humor er sådan rimelig provokerende og sådan noget der. Det passer nærmest bedre til live shows, ikke? Jeg er faktisk sat til at gå på om 5 minutter. Så jeg skal nok i gang med opladning nu og sådan noget der, for lige at kunne fyre et ordentligt show af til aftens gig. Kære jule, godt tur. Så kør sjovt. Jeg starter lige med en indledning til den sang her. Som I garantrisse kender alle sammen. Jeg er fra Bavne. Ja, det skal I synge. Så synger I det. Jeg er fra Bavne. Har I så set den julereklame der? Så først så kommer der kørende sådan en lastbil, ikke? Så kommer der sådan en snekane, ikke? Sådan en julekane på den anden vej, ikke? Der kører forbi der, den modsatte vej, ikke? Mens det snerer, ikke? Så ham der ser ind i lastbilen, ikke? Hvad helvede var det? Så vender han bilen. Og så kan han bare mega hurtigt tilbage, fordi han skal have en vej nu. Hvor han så siger, glædelig jul og godt tur. Skål for helvede! Hold da kæft dog! Skål nu! Nå, så kommer vi til en vits mere. Har I set Joachim og Alexander, de skal skilles? Har I set dem? Ja. Har I så det kan jeg nemlig godt forstå. Hold da kæft, du kan nærmest ikke se noget ud i øjnene, så skæv er de. Hold da kæft, fordi hun er kineser, man. Hold kæft, de er kærlige. Prøv lige at komme lidt i gang, man. Nå, okay, så skruer vi lige op. Hvor fem blev du der i går, dengang vi klappede sammen? Hva? Hold da kæft, hvor har du købt dit kørekort? Nej, prøv lige at vente lidt. Hvor har du købt dit CPR-kort? Fordi du ligner nærmest et spøgelse. Du er nærmest ikke et menneske, dog. Ja, det er fedt der! Prøv nu, kom ned i gang, mand! Kom nu ned i gang! Fuck det, pækken! Okay. Så kommer der klippemaskinen her, ikke? Hvad sand? Hvad sand er det? Oj, hold da kæft, den mand er i nu! Oj, den er lige splittet dig nu! Så lige klip i smaren der, du. Hvad sagde du? Hvad helvede? Hov, hvad fanden sker der der, du? Hov da! Har du set det før, du? Det er det, jeg kalder brillerlemange, det der, du. Brillerleris, lad dem nu se, du. Lad dem nu se, siger jeg. Så stiger vi på aften, du. Hvad skal vi klip? Hvad skal vi klip? Jaha, du. Hvad skal vi klip? Hvad skal vi klip, du? Så klip vi. Jaha, du. Hold da kæft, du, mand, du. Nå, men det var nok for mig. Tak for i aften. Ej, jeg kommer bare efter salen og den der, så får jeg dem til at overføre penge på min konto. Vi ses!